Hej og velkommen til den her video. I dag sidder vi i bussen. Det er Nana. Og jeg ved ikke om I kender min kameramand, men jeg tror ikke hun vil komme på YouTube. Og det må hende der sidder ved siden af heller ikke helt. Sådan. Man kan heller ikke se action. Nej. Hun er action. Ja. Og det har sneet ret meget i dag. Det viser jeg lige. Ja. Husk at subscribe til den hemmelige person. Du er årspladser i dag, hva'? Ja. Det var du i går. Ja, det var jeg i går. Ja. Hov, der ligger en handsk. Det er Max. Ja. Nu kommer der nogle irriterende drenge ind ved navn Daniel og Lukas. Og så gør vi snart, at de kommer ind, fordi... Jamen, de må godt komme på YouTube, håber jeg. Jamen,